Mit navn er Thomas, og jeg er skiekspert her ved Ski Outlet. Du undrer dig nok over, hvorfor jeg står her midt i en coronatid, hvor alt er lukket ned. Det gør jeg, fordi jeg vil anbefale, at du i stedet for at leje dit skiudstyr, når de åbner forhåbentlig skisæsonen i 2021, så investerer du i det nu herhjemme i Danmark. Du køber simpelthen dine støvler, dine ski eller hvad du lige har brug for, sådan at du slipper for at stå i kø nede i skiudlejningen. Gå ind og kig på vores webshop, skioutlet.nu, om der er noget, du kunne friste sig. Vi står altid klar til at hjælpe dig med at finde det helt rigtige udstyr til din skiferie. Thank you.